Hej og velkommen til Monotrix Metabrym. Det er utroligt, at I gider jer en tur. Den første var mega dårlig. I dag er Asger her ikke, så vi er i stedet erstattet ham med det her keyboard. Vi vil gerne lige fange os opmærksomhed. Du skal sidde og se super ked af det ud, Erik. Kan I tage en sko på hovedet? Undskyld, jeg kom for sent. Jeg har taget riskiks og franske vafler med. Vi er faktisk blevet sponsoreret. Vi har fået nogle reklamer. Og det er ikke os, der har lavet dem. Vi får nogle penge, og så giver vi lige også nogle reklamer. Jeg er den første. Bliver du også altid tørstig, når du fejrer? Lever du et liv fyldt med sorg og tør mund? Så har vi nok det, der er helt ret for dig. Her er Kostekoppen. Den vil opfylde alle dine indre drømme, og du vil drikke, mens du fejrer. 100% effektiv og virker som en kostekop nu skal. Kostekop AS fra Dragsar er ansvar for dødsfald og blodprøve. Hvis du køber nu, kan du få den for 20 kroner dyrere end normalt. Hverken kost eller kop er inkluderet. Kan du godt lide Medina? Nej. Nej, heller ikke mig. Jeg fandme godt lide Aerosmith. Ja, Aerosmith. Ej, heller ikke mig. Godt. Ja. Der er sådan en fyr, der rigtig er god til at fløjte. Hvad var det, de kalder ham? Oh. Var det Ostebold? Ostebold, det er det, de kalder ham. Vi tror bare, han kalder sig selv Ostebolden. Han prøver bare at skjule det. Ja. Men skal vi se, det ser han. Vi står nu her i Hade Sundby med Ostebolden. Vi stiller ham et par spørgsmål nu. Hvorfor er det, du bliver kaldt Ostebolden? Jamen, mine venner kalder mig Ostebolden, fordi at jeg kan fløjte ud af armen. Må vi se det? Ja. Bare en anden sang? Ja. Okay. Du er det. Du er jo et naturtalent. Det virker. Kan du gætte, hvad det var? Det var Aerosmith. Aerosmith. Har du altid mega meget lyst til ristet brød, når du børster tænder? Jeg kan bare godt noget ristet brød lige nu. Så prøv den nye brødristebørsten. Den vil gøre dit liv så meget bedre. Fuck, vi elsker brød. Lækkert brød. Børst nu fuck tænder. Au. Au, det gør mig. Det er godt, jeg børster tænder, ellers ville jeg kunne ikke spise. OPH Lortica fradrager sig alt ansvar for dødsfald ved brødproduktet. Køb 3, betal for 5. Hverken tandbørste eller brødrester inkluderet. Kaviar! Sværm. Vi går nu ned gennem gågaden. Vi leger den. Skal jeg nu? Fuck det. Fortæl noget om hvorfor. Sig vi er i Holland. Vi er i Holland. Holland er mega swag. Det er vores ven. Jeg er sulten. Fyldos. Spillante Androkis. Dullebakkersteg. Kan jeg godt få min sandwich med en lang kjole? Could I get my sandwich with dressing? Med en lang kjole, sig det. Han på. Det er mega god is. Hvorfor kommer der altid de her ting? Der var en gang, hvor min mor spurgte mig, om jeg ville have en fastelavnsbolle eller en donut. Du skal ikke afbryde mig. Der var en gang, min mor spurgte mig, om jeg ville have en fastelavnsbolle eller en donut. Og jeg kunne simpelthen ikke vælge. Det er noget af det største dilemma, jeg nogensinde har været i. Hvad er dilemma? Er det ikke en frugt? Jo. Jeg kan også svære valg. Skal I ikke også lige udsættes for nogen? Vil du helst bruge en brønd fyldt med sursød sovs? Eller havde Androkles kubisen? Hvad vil du gøre, hvis du kom hjem, men din mor sad inde på dit værelse og sagde, det var hendes? Vil du helst have superkraften til at få græs til at vokse langsommere, eller at din lever var usynlig? Vil du helst spise en burger lavet af mellemkød, eller tage til Skanderborg og blive der for evigt? Vil du helst have TV2 løje 18 timer om dagen, eller bladre i ude og hjemme uafbrudt? Vil du helst have ekstremt tørre øjne hele tiden, eller søde surstrømning? Vil du helst have en stor pizza, en mega pizza, eller bare en pizza? Ja, ja. Det var det. Så. Asger har lært en ny teknik. Asger har lært en ny teknik, så han kan growle uden lyd. Uden lyd kan han growle. Hvis folk ikke kan finde ud af at growle, så mange ikke kan.
Så kan man komme til et kursus hos en fyr, vi ikke rigtig ved, hvad hedder han. Han er stærkt inspireret af Charlotte Birkovs aerobic, og et år så bruger donut, lavet af agurk. Hej alle sammen, og velkommen til Growl-lektionen i fanklubben af Herlev. I dag identificerer vi, hvordan man frembringer sin åndelige og indre satan. Vi starter i dag med at finde vores stemmebånd. Hej lille dreng. Hvis I bare trykker på jer selv på halsen. Hvis I begynder at få en brækfornemmelse, så har I fundet det rigtige sted. Det er godt derovre på venstre række. Tryk til, unge børn og lærlinge. Sådan her. Det kan være svært at definere, hvornår man growler rigtigt. Her nogle subjektive beskrivelser på, hvordan det føles. Når jeg growler, føles det som om jeg bliver kastet ud i en mørk afgrund. Når jeg growler, er det som om, at mine hjerneceller vokser en for en og eksploderer i et inferno af maskinolie. Når jeg growler, bliver jeg tilbøjelig til at tilslutte mig Jehovas vidner. Når jeg growler, er min stemmebånd som en eksemramt albu ned mod brændte mandler. Når jeg growler, er jeg som en blæksprutte i løbetiden. Det allervigtigste, når du growler, er at finde dit inderste, mørkeste sted. Du finder frem til dette ved at føre alt dit blod ned til milten. Samtidig skal der mumles en remix af den norske nationalsang, samtidig med at du slår kolbutter ned af Valbybakken i al uendelighed. Op med din højre arm. Bug dig ned til satans grød. Du vender dig lidt til side. Ja. Meget bedre. Nu er I ved at mestre jeres teknik. Kære børn, der har vi et sandt udtryk på metal. Når der growles korrekt, omdannes rummet til noget meget mørkt og ondt og udefinerbart. Du kan simpelthen ikke sætte fingeren på, hvad det er, men hvis du befinder dig i rummet, så vil det føles som om alle dine følelser forlader kroppen, og det bliver erstattet med flydende bechamelsovs. Jeg har nu et korrekt eksempel på, hvordan man growler herovre. Altså, skal jeg growle nu? Ja. Men du er eksperten. Det er der growler. Jeg forsker bare i det. Men det kan jeg ikke. Så bedst til dig, Jørgen. Jeg tror også på det, Jørgen. Den er bare helt klar. Okay. Jeg kommer hjem, og så møder jeg min mor, som lige siger til mig, at jeg skal tage hele opvasken. Og så siger jeg... Kan vi gøre det bagefter, fordi jeg vil gerne lige putte hele den her riskiks ind i min mund. Vi har været en tur i Skanderborg og optaget en lille udsendelse om den her survival man. Hvad er det, han hedder? Ørkoman. Har jeg fortalt lidt om, hvordan man overlever i naturen, eller i Skanderborg? Hej allesammen, og velkommen til Bjørn Estebans Wild Survival. I dag vil jeg prøve at overleve den gulde ødemark Skanderborg. Nu er jeg ankommet til Skanderborg. Det er endnu grimmere, end jeg havde forestillet mig. Den nærmeste situation er flere dages vandring væk. Og det er ikke engang sikkert, de har Netto der. Det her er det perfekte sted at sidde lejre. Har masser af læ og en ren vandkilde. Heldigvis har jeg mit overlevelsessæt med. Det indeholder kniv, vandflaske, tel, koncertbilletter til Nickelback og en sumpgrøn Subialto. Det her er min parringskalds ting. Med den vil jeg prøve at finde dyr, jeg kan jage. Hov, se derovre. Det er en meget sjælden Adelius bipunctata. Også kendt som mariehønne. Jeg vil prøve at jage den. Når man har fanget dyr, skal man altid huske at tilbede over det. Der er mange dyr, kan være giftige og rå. Men jeg tror, det er ved at være klar. Lad os komme til sagen. Så nu vil jeg gå ind i mit selv. Vand.
Tak for i dag. Vi skal også recitere et digt. O hellig, du kommer ved min mund. Mine forfædre sagde, og jeg lige så. Pølsemad. Ja, det synes jeg også. Pis. Min næse, den er stor, og Jeppe ligner min mor. Laver jeg så også god ølkage? Må vi godt tage slottet for at dusse prinsessen? Ja. Må jeg godt? Hold i kæft. Åh, en krav! En træsko! Mudder! Jeg fandt en gave til dig. Hvad gave? Hey, du har overskæg. Hvor er skæg? Han er klam! Jeg går på Starbucks! I don't wanna lose you, and I don't want... Er det en god Riskings? Den er riserende god. Ris... Det er hovedet ord. Er du også træt af altid at fedtet hår, når du spiser morgenmad? Driller dine klamme venner dig med, at dit hår er klamt og din krop lige så? Prøver du ihærdigt at vaske dit hår med dine boller, men græder dig selv ned i skammens mørke hul? Hvorfor kan jeg aldrig vaske hår med mine boller? Så har vi noget for dig. Du skal prøve shampoobollen. Shampoobollen? Ja, den er mega effektiv. Du skal bare smøre den på dit hår, så ligger det helt af sig selv. Wow, skal jeg bare åbne den sådan her? Ja, bare åbne den. Mit hår har aldrig været renere. Tak for hjælpen. Det var da så lidt. Hurra, shampoobollen! Shampoobolle AS fradrages alt ansvar for dødsfald ved brug af produktet. Prisen er 12 gange 20 rupees. Hvis din venner kalder dig klam, får du 3 eksemplarer gratis. Men shampoobollen... Men shampoobollen følger... Men shampoobollen følger en 24 timers dokumentar om garn. Jeg har lige glemt, hvad jeg lige havde tænkt mig at sige. Jeg er målløs. Mit yndlingsgarn er fra Peru. Jeg har elsket garn hele mit liv. Et bat. En mand. Et træ. Her kommer den nye Batman 3. En suppe, en mand. Her kommer den nye Superman. En spider, en mand og to træ. Her kommer den nye Spider-Man 6. Er du egentlig bange for spøgelser? Spøgelser? Jeg hader spøger. Pigerne, der bor på øverste pigegang her på skolen, de siger, det spøger. Så derfor har vi sendt tre modne, brystbehårede drenge fra, hvad kalder de dem selv? Pagtens Art? Nej. Spice Girls! Ghostbusters, tror jeg, det er det, de kalder dem. Ja, det er en anden sag. Mærke til spørgeren. Hvad er fandme det? Det er spørgelse! Jeg kan mærke til spørgeren. Hørte I det? Der er helt sikkert paranormal aktivitet. Historien siger, at hver aften kl. 23.23 bliver der åbnet et vindue herude. Er I det her vindue? Det er der. Det. Jeg så det godt. Jeg så det. Kan du ikke også det? Frank, har I jo hørt det lige? Nej. Hvad fanden var det? Det er spøgelse. Jeg vil nu prøve at kommunikere ved at lave mystiske undersøgende lyde. Hold din kæft. Hvad? Hvad er det? Kan du høre mig? Nej. Prøv igen. Det her skulle være det mest hjemsøgte lokale på skolen. Skal vi prøve at spore det med denne detektor? Okay, bare tænde lyset. Der. Okay. Jo, det kunne vi da også høre. Ja, hvad fanden? Hvad fanden i helvede? Ja. Virka! Er det dig, der spørger? Nej. Gå. Det er mit kreative hjørne, og I har ødelagt det. Gider ikke godt fuck af. Jeg bruger mig meget i sin. Jeg ødelægger mit liv.
Jeg laver kunst her. Yes. Det var alt, hvad vi havde til nogen gang. Vi vil meget gerne dele og synes godt om alt det der tekniske røvlortpis. Og ved det, så brækker vi os ben og kaster op på et tag. Ikke for at tro eller noget. Vi sømmer jer fast til en stol og sætter tape foran jeres øjne og sætter monotrikens foran jer til resten af jeres liv. Det er jo ikke sikkert, der er tape foran jeres øjne. Hovedstaden i Portugal er Sverige. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah.